det er så vores hotelværelse på Vendetta, tror jeg det hedder. Eller noget i den stil. Så kommer man ind på det faste toilet. Spændende. Og det er så stuen. Og chokolade til morgen, fordi han har fødselsdag. Og et lille køkken herhenne. Og soveværelset. Rigtig smart. Og så skal vi lige se herinde. Store fjernsyn. Her kan man lige sidde og smukkisere sig lidt. Og så er der toilettet herinde. Så er der lige en håndvask. Og lige et badekar. En håndvask mere. Og en bruser. Rigtig fint. Det var det.